Der kommer nu 4 forskellige afslutninger i forbindelse med en moderne forhånd. Afslutning 1 ender med højre prik på venstre kind. Det ser sådan her ud. Afslutning 2 ender med ketcheren mellem venstre skulder, venstre albue. Det ser sådan her ud. Stadigvæk løftet albue. Afslutning 3 ender ketcheren som en vinduesvisker hele vejen rundt. Det ser sådan her ud. Og afslutningen, bunden lyser skråt op, albuen stadigvæk i vandret. Afslutning 4, som er den, man kalder afslutning over samme slåskulder, den kaldes også reverse, den kaldes også Nadal-forhånden. Ser sådan her ud. Bunden peger direkte mod nettet, og slåfladen ender som en bakke, som om du er tjener og har noget på bakken. Afslutning 1 bruges primært, hvis man vil have masser af topspin. Man løfter bolden meget over nettet, og man kommer i den position hele tiden op på bagsiden af bolden og lander heroppe med prikken på venstre kind. Afslutning 2 er typisk i det øjeblik, jeg er inde og være mere aggressiv på bolden, jeg vil give lidt mere drive, så ender man typisk mellem venstre skulder og venstre albue. Afslutning 3, som er vinduesviskeren, bruges typisk, hvis jeg vil have masser af topspin, jeg vil spille sikkert, jeg vil sørge for at få min modstander ud og løbe ud på banen, sørger man for hele tiden, at jeg kommer op på bagsiden, slåfladerne hele tiden mod nettet. Nadal-forhånden, eller afslutningen, hvor jeg ender op på samme side, er typisk, ja, du kan bruge den alle steder, men der, hvor den er god, er, at du, hvis du er lidt ude af balance, har du lov til at stå med bagvægt og sørge for at få den op, men det kan bruges i alle sammenhæng. Og brug det er en af de bedste slag, der findes.